Måske har du opdaget, at DR har lavet en ny serie, der hedder Tro til salg. I den serie, der tager de forskellige trosretninger op, og så sætter de nogle reklamefolk på. Reklamefolkene, de skal så prøve at forbedre trosretningens image. Vi har som et eksperiment samlet tre skarpe reklamefolk, som vil sælge fire religioner til den moderne forbruger. Og allerede her knækker filmen. For i virkeligheden, så er der ikke tale om fire religioner. Nej, der er tale om tre trosamfund, eller tre trosretninger, og så lidt af en joker. Jokeren, det er asetro, og øh, grunden til, at det er en joker, det er, at de tager udgangspunkt i en persons oplevelse af asetro. Lidt mystisk. Derudover, så er det moderne buddhisme, moderne dansk buddhisme, det er folkekirken, og så er det det, som vi skal tale om i videoen i dag, nemlig islam, men ikke bare islam. Nej, det er sekten Ahmadiyya. Og den er rigtig interessant. Det vender jeg tilbage til om lidt. For først så skal vi lige høre DR's præsentation af islam. Islam er en monoteistisk religion, hvor de tror på Allah Hvilket er arabisk og betyder gud. Det er meget almindelig påstand at Allah, det er sådan et overordnet begreb for Gud. Men øh, den holder altså ikke helt. For det første, hvis man skal oversætte Allah til dansk, ja, så bliver det ikke til gud sådan overordnet set. Nej, det bliver til guden, altså i bestemt ental. For det andet så er Allah i virkeligheden ikke et overordnet begreb. Nej, det er et Egen navn, altså det er et konkret navn på den Gud, der er i islam. Et af de måder, vi kan se det på, det er ved den øh, engelske oversættelse af Al-Kitab. Al-Kitab er en, øh, en bog, som indeholder både det gamle testamente, det nye testamente og Koranen. Den er skrevet på øh, arabisk, og oversættelsen af Al-Kitab til engelsk, ja, der finder vi altså i øh, 5. Mosebog, kapitel 6, vers 4, der finder vi oversættelsen, og nu siger jeg det så på dansk: Hør Israel, Allah, hvor Gud Allah er en. I den danske oversættelse af Bibelen, der hedder det: Hør Israel, Herren, hvor Gud, Herren er en. Herren, det er på det oprindelige hebraiske, Yahweh, som jo altså er navnet på den kristne Gud. Men det bliver værre endnu. For i udsendelsen, der kommer de også med den her påstand. 14 procent af verdens befolkning er muslimer. Islam er jo faktisk en religion, der er i vækst, i modsætning til de andre. Ja, det er så heller ikke sandt. Både kristendom, jødedom og hinduisme er i vækst i verden. Både når man ser på antal, men også når man ser på procentsatserne. En fremskrivning fra Pew Research fortæller, at i 2050, der vil 31,4 procent være kristne. Det er det samme som i 2010. 29,7 procent vil være muslimer. Der var 23,2 procent i 2010. Til gengæld så er antallet af agnostikere og atister det er faldende. Det er nemlig faldet fra 16,4 og helt ned til 13,2 procent i den her fremskrivning. Og så er der også den væsentlige detalje, at undersøgelserne de viser, at hovedårsagen til væksten blandt muslimer, ja, det er altså føderater. De får ganske enkelt flere børn. Og lad os så vende tilbage til trosretningen Ahmadiyya. Hej. Hej. Velkommen. Jo, tak. Jeg hedder Imad. For muslimer for fred. I dag er kunden Muslimer for fred. Det er en bevægelse, der tror på islam. Ja, det er jo så lige det. Muslimer for fred tilhører Ahmadiyya-sekten, som blev stiftet i 1889 af Mirza Hulam Ahmad. Ahmad hævdede ikke blot at være en profet efter Mohammed, men endda at han var selveste Mahadi, altså den muslimske frelserskikkelse. På baggrund af det og andre ting, ja, så er Ahmadiyya-sekten ildset blandt muslimer. De udgør cirka 1% af alle dem i verden, som kalder sig muslimer, og de er på forskellig vis forbudt i flere muslimske lande. For eksempel så er det forbudt at kalde sig muslim, hvis man er Ahmadiyya og bor i Pakistan. Det er endda blevet tilføjet til deres grundlov. I Saudi-Arabien, ja, der må du slet ikke bo, hvis du er Ahmadiyya. Så, det er så som så med den påstand. Det skal retfærdigtvis siges, at man i udsendelsen også gør opmærksom på, at Ahmadiyya betragtes som kættersk, men det gøres på en lidt finurlig måde. Er det traditionelle islam, så anser de egentlig den bevægelse som kættersk. Så vores fokus bliver nødt til at være i arbejdet med muslimer for fred, at komme op på en højere klinge og tale om islam generelt. Altså, vi arbejder her med Ahmadiyya, som udgør en forsvindende lille andel af dem, der kalder sig muslimer, som af alle andre muslimer betragtes som kættersk og derfor ikke som en del af islam. Så derfor så skal vi op på en højere klinge og tale om islam generelt. Altså, vi har at gøre med Ahmadiyya, der er andre muslimer, ikke betragtes som muslimer. Derfor så skal vi op på en højere klinge og tale om noget andet end Ahmadiyya. Det lyder som reklamesprog. Reklamesprog for, det gør ikke noget, det er løgn, bare det virker. Det vil svare til at kalde Jehovas vidner, mormonerne og munbevægelsen for kristne. Ved I, hvad det er, det er? Det er en ommer. Når så talsmanden for muslimer for fred skal forklare, hvorfor han deltager i det her, og hvad det er, han synes er vigtigt, så bliver det en anelse mystisk. Muslimer er lige så forskellige, som kristne er, som jøder er, som hinduer, som buddhister er. Så billedet af islam bør være lige så nuanceret men så et andet sted i udsendelsen, så siger han sådan her. Altså i bund og grund, så vil jeg bare gerne have, at det der er islams egentlige lærer, den når ud til så mange som muligt, helst alle mennesker. Altså det, det, det rigtige islamiske budskab ud til folk. I stedet for alle de der lag af negativitet, der ligger omkring. Så folk ligesom kan se, hvad islam egentlig er. Altså på den ene side, fordi muslimer er forskellige, ja så skal vi også have et nuanceret billede af islam. På den anden side, så er det vigtigt at bringe det rigtige billede af islam frem. Her gør du et forsøg på både at blæse og have mel i munden. Og når man forsøger på at blæse og have mel i munden, så ødelægger man sit blæseinstrument og bliver kvalt i melet. Det kan godt være, at der er en eller anden fætter dernede i Tyrind, der springer sig selv i luften. Vedkommende kalder sig også muslim, men vi vil bare også gerne have muligheden for at ligesom sige, at det her det er vores islam. Og det gør billedet af islam mere nuanceret, end at man bare tænker om islam. Det er bare de der krigiske mennesker, der kan slå andre mennesker ihjel. Og så er vi tilbage ved nuancerne igen. Det er også det rareste, når man skal til at tale om vold og terror og død og ødelæggelse. Men prøv lige at høre her. Hele problematikken, den består i, at der sættes lighedstegn mellem islam og dem, der kalder sig muslimer. Og den går ikke. Islam er islam. Dem, der kalder sig muslimer, det er dem, der kalder sig muslimer. Når vi taler om dem, der kalder sig muslimer, så er der masser af nuancer. Der er mange forskellige opfattelser af, hvad islam er. Og det er jo fair nok. Men islam er islam. Det kan man ikke sådan bare flytte rundt på. Naturligvis er det ikke sådan, at alle dem, der kalder sig muslimer, er onde mennesker. Slet ikke. Men det ændrer ikke ved, at islam er ondskabens religion. Der er så meget fokus på, som du siger, de negative historier. Og det er meget sjældent, hvis overhovedet, at vi hører nogle af de positive historier. Alt det, man ja. får ja. hos jer. Ja. Efter det må være en kæmpe frustration. Øh, jamen, hele tiden at blive bumpet, hver gang man åbner en avis, så får man at vide, at man, at man har taget et forkert valg, eller, alle, eller at alle er bare alle onde. Og nej, naturligvis er det ikke alle dem, der kalder sig muslimer, der er nogle onde, onde mennesker. Det er slet ikke det, det drejer sig om. Det drejer sig om, hvad islam lærer. Muslimer for fred, ja, de erkender der også, at lige præcis her ligger der en rigtig svær opgave for de her reklamefolk. Altså det ting, som jeg tror kan blive svært for reklametiden, det er selvfølgelig at få folk til at øh, se den skønhed, som jeg mener, der helt sikkert er i islam, og som jeg, som jeg lever af hver eneste dag. Det kan du nok have ret i, Imart. Det bliver temmelig meget op ad bakke at få øje på skønheden i islam. Men øh, sådan nogle reklamefolk, de beskæftiger sig ikke med ligegyldige detaljer, såsom fakta og evidens. De skal bare sælge den gode historie. Så i stedet for at fokusere på, hvad islam er, så fokuserer de på, hvad nogle af dem, der kalder sig muslimer, gør. Så jeg synes, det der med at have fokus på et nu siger jeg bedre image, og det behøver du ikke nødvendigvis lige at sige, men, men den der forståelse og accept, i, i den kontekst, I er i ja. nu her, ja. i jeres gruppe, muslimer for fred. Ja. Ja. Se, det var alligevel noget af en erkendelse og en ret interessant manøvre. Måske husker du, hvad reklametanten sagde tidligere i udsendelsen. Så vores fokus bliver nødt til at være i arbejde med muslimer for fred, at komme op på en højere klinge og tale om islam generelt. Så nu dropper vi altså den høje klinge og bevæger os ned på et lavere niveau i stedet for at tale om islam sådan helt overordnet og generelt, så skal vi altså sætte fokus på muslimer for fred. Det kan jeg egentlig godt forstå. Det er noget nemmere at håndtere den rimeligt fredelige Ahmadiyya-sekt, end det er at håndtere islam. I hvert fald, når man er reklametante. Nu skal jeg ud på det første virksomhedsbesøg for muslimer for fred. Og øh, vi skal kigge på øh, deres arrangement, der hedder Generation Guld. Og vi skal kigge på, om der ligger nogle kommersielle gode fortællinger, vi kan bruge i vores arbejde fremadrettet. Der er for så vidt ikke noget problem i den måde, som reklamefolkene griber det her an på. Muslimer for fred må gerne eksponeres for de mange gode ting, de gør. Der er et lille arbejde ved det, men det vender jeg tilbage til lidt senere i videoen. Nu skal vi lige se, hvad det er for nogle projekter, reklamefolkene vil fokusere på. De har samlet en masse penge ind til nogle plejehjem her videre, Og der skal vi ud og gå sammen med dem, hvor de som ligesom viser lokalmiljøet, og de har samlet de her penge ind, og de skænker dem til plejehjemmet. Okay. Så er det simpelthen nu. Ja. Så er børnene i gang, du, med at løbe. Så må fædrene kæmpe efter. Lige præcis det her Generation Guld-initiativ, der er konceptet, at det er de ældre. Så der, der har vi bare øh, taget udgangspunkt i, i, i plejehjem, ikke? Ja. Æh, så laver vi selvfølgelig andre initiativer. Tidligere der har vi lavet noget for kraftramte børn, for eksempel. Vi har her ja, sidste måned, der har vi sendt en container til, til Gambia, til skolerne dernede, for eksempel. til. det er mange til. forskellige ting. Ja. Muslimer for fred har gang i rigtig mange gode ting, og det skal de anerkendes for. Der er dog en detalje, som er meget væsentlig at holde fast i. Og det er synen på almisse, altså velgørenhed. Islam lærer, at almisen, velgørenheden, ja den skal gives til andre, der også er muslimer. Dernæst så kan man begynde at give til nogle af dem, som ikke er muslimer, hvis man vel at mærke kan håbe på, at de derigennem kunne gå hen og blive muslimer. Her har Ahmadiyya-sekten altså et noget bredere syn på velgørenhed, eller måske skulle jeg sige, de har et noget mere normalt syn på velgørenhed. Nemlig at velgørenhed ikke gives ud fra, hvad mennesker tror på, hvilken race de har, eller hvad man nu ellers kunne finde på af skæld og sætte. Og nu kommer vi så til det der lille abadabaj, jeg talte om tidligere. Hør lige, hvad nogle af reklamefolkene siger. Det malede et negativt billede af islam i Danmark, og det er nok det, der er den største udfordring, øh, som vi skal ind og arbejde med, som også er det, muslimer for fred arbejder med, så det hænger sammen. Husk, hvordan reklametanten i begyndelsen af udsendelsen erklærede, at netop fordi muslimer for fred tilhører Ahmadiyya-sekten, som betragtes som kættere, jeg ser det vigtigt at få det løftet op på den højere klinge og tale om islam generelt. Det fandt de så efterhånden ud af, at det var nok en rigtig dårlig idé. Så derfor så de fokus på muslimer for fred, og dermed på Ahmadiyya-sektens tilgang til verden og til livet. Alligevel så taler reklamefolkene stadig om det, som om Ahmadiyya bliver repræsentant for islam. Det er problematisk. Jeg kan på ingen måde oponere mod, at muslimer for fred anerkendes og eksponeres for den gode indsats, de gør men man kan ikke på en og samme gang erklære muslimer for fred, for kættersk og dermed uden for islam, og så samtidig bruge muslimer for fred som spydspids for at give islam et andet ry. Den holder ikke det er. Det er dybest set en erklæring om enighed i parolen. Pyt med det i løgn. Bare det virker. Velkommen til Halal DR. Velkommen til Reklamegejl